Denne video handler om historiske tekster. Historiske tekster er en type faktatekster. Det betyder, at teksterne fortæller om noget, der er virkeligt. Der er 3 typer historiske tekster: biografier, selvbiografier og historisk berettende genre. I en biografi fortæller man om begivenheder i et andet menneskes liv. I en selvbiografi fortæller man om begivenheder i sit eget liv. I en historisk berettende genre fortæller man om perioder eller begivenheder, som har betydning for mange mennesker. I denne video fokuserer vi på historisk berettende tekster. Historisk berettende tekster fortæller om perioder og vigtige ting, der er sket, f.eks. om vikingetiden, krigen i 1864 eller genforeningen i 1920. Du kender sikkert de historisk berettende tekster fra historiebøgerne i skolen. Historiske tekster er skrevet kronologisk. Det betyder, at man beskriver begivenhederne i den rækkefølge, de er sket. Det, der skete først, står først, og det, der skete sidst, står sidst. Når man skriver kronologisk, kan man bruge ord som først, dernæst, senere og siden. Historiske tekster starter med en overskrift. Derefter følger en baggrund. Baggrunden fortæller, hvad der er sket inden, hvor vi er henne i verden, og hvilke årstal eller tidsperiode vi er i. Læserne har brug for at vide, hvem teksten handler om, og hvor og hvornår teksten foregår. Efter baggrunden kan man læse om begivenhederne i kronologisk rækkefølge. Altså først om begivenhed 1, så om begivenhed 2, dernæst begivenhed 3 osv. Historiske tekster er ofte skrevet i datid. Historiske tekster indeholder mange ord, som fortæller om tid. For eksempel i januar 1864, i middelalderen, i begyndelsen af 1. verdenskrig og i lang tid. De ord, der fortæller os om tidspunktet og hvor vi er, står ofte forrest i sætningen. For eksempel, før krigen i 1864 regerede den danske konge. I Slesvig var der mange mennesker, og klokken 4 om morgenen begyndte preusserne. Da historiske tekster er skrevet kronologisk, vil de indeholde mange tidsforbindere. De fortæller, hvilken rækkefølge tingene er sket. Det kan fx være ordene først, senere og derefter. Først rykkede preusserne ind i Holsten. Derefter trak de danske soldater sig tilbage til Dannevirke. Da der er en årsag til, at tingene sker, vil teksterne også indeholde en del årsagsforbindere. Det kan være ord som fordi, da og derfor. Danmark tabte krigen, fordi den preussisk-østrigske hær var større end den danske. Historiske tekster indeholder ofte mange fagord. Det betyder, at der er mange ord, som vi ikke plejer at bruge. Det kan fx være skanser, hertugdømme, nederlag, mindretal og Preussen. Der er mange fagord i denne sætning. De danske skanser var belejret af preussiske og østrigske soldater. Da historiske tekster beskriver noget, der er sket i virkeligheden, vil de ofte indeholde mange actionverber. Det er verber, der beskriver en handling. Det kan fx være at rykke ind, at forsvare, at komme i kamp, grave eller at bombe. De preussiske soldater stormede frem mod de danske skanser. I 4 timer kæmpede danskerne med preusserne. Mange soldater blev slået ihjel, og til sidst måtte danskerne trække sig tilbage til øen Als. Du har nu hørt om historiske tekster. Du har hørt, at historiske tekster er en type faktatekster, som fortæller om noget, der er sket i virkeligheden. Teksterne er skrevet kronologisk. De beskriver altså begivenheder i den rækkefølge, de er sket. De er ofte skrevet i datid. Der er mange ord, som beskriver tid og årsager. Der er også mange fagord, og de indeholder også mange actionverber.